Eason fra MMA.dk, velkommen til. Jeg sidder i dag med en af Danmarks største MMA-kæmper, Mikkel Parlo, som den 7. november skal kæmpe imod Abus Magomedov til GMC 7 i Tyskland. Og Mikkel, han er med os fra København. Tak fordi du gerne vil være med, Mikkel. Så lidt. Tak fordi jeg måtte. Mikkel, vi har jo snakket tre gange faktisk op til i dag, og hver gang så har det næsten, vores samtale har primært handlet om, jamen hvordan går det med genoptræning, og hvornår ser du din næste kamp være, og så videre. Nu snakker vi sammen den her gang. Du har en bog, der kommer ud om 2 dage, bæstet, og så har du en kamp om, hvad er det, cirka 10 dages tid. Hvordan er det at skulle sidde lige her og tage 2 så vigtige ting foran sig? Jamen altså, man kan sige, de største ting omkring bogen, de er lagt bag mig. Altså, det var mere, da vi sad og talte, mig og journalisten, og bogen blev skrevet, og man skulle læse det første udkast og lave nogle rettelser og sådan noget. Der var der meget stress omkring det. Men den er ligesom overstået, så nu kigger jeg kun på kampen. Jeg tænker faktisk ikke så meget på bogen. Det er min far og manager, der tager sig af de fleste ting omkring det, for at sørge for, at jeg kan fokusere på det, jeg skal. Lad os starte med bogen i hvert fald. Den udkommer også her den 30. oktober. Om blandt andet kan købe den fra Gyldendal, og jeg takker for eksemplaret. Jeg glæder mig til at læse den, og jeg er allerede gået i gang. Og ja, i hvert fald, det ser i hvert fald rigtig fint ud indtil videre. Der er nogle rigtig, rigtig spændende ting, blandt andet om din opvækst og så videre. Men hvem fik hele den her idé om at skrive den her bog? Var det dem, der tog kontakt til dig, eller var det noget, du hele tiden havde tænkt på? Faktisk, jeg har aldrig nogensinde tænkt på, at jeg skulle lave en bog. Det er slet ikke noget, der har været i mine tanker. Men de tog kontakt til os og sagde, at de gerne ville lave en bog om MMA. Og ja, så snakkede vi om det, og så synes jeg bare, at det lød super spændende. Det var næsten, det kan man sgu ikke sige nej til. Tøvede du på noget tidspunkt, fordi man nogle gange så kommer man måske til at åbne sig lidt for meget op, eller nogle gange så er man måske ikke helt sikker på, at man vil have alt ud. Altså, tøvede du på noget tidspunkt? Ja, helt sikkert. Jeg tænkte over, ligesom, okay, nu lægger jeg mig selv ud, så alle kan få lov at se mig og dømme mig. Har det været svært? Der har været nogle tidspunkter, hvor vi sad og skrev bogen, og man kan sige, da mig og journalisten, vi sad og talte, der aftalte vi ligesom, vi skulle snakke helt frit fra leveren, ikke? Så jeg kunne godt se, da det første udkast kom, der var der nogle ting, hvor jeg lige måtte sige, ja, okay, det skal vi måske lige skrue lidt ned for, eller et eller andet, ikke? Kan du give os et hint om, hvad det måske kunne have været? Er det noget i forhold til din opvækst og barndom, eller er det noget sådan, i forhold til din karriere? Jeg tror bare, at i den bog, der ønskede jeg ikke at træde nogen over tæerne. Jeg ønsker ligesom at fortælle min historie, og fortælle, hvordan jeg har set tingene, men ikke træde nogen over tæerne. Og man kan sige, der er stadig nogle ting i den bog, som der kunne være nogle folk, som vil, hvad kan man sige, dømme mig på. Men der kunne også være, der er også måske nogen, som vil forstå mig bedre. Men altså, jeg har valgt ligesom at sige, hvad skal man sige, jeg har valgt at sige, hey, jeg er den, jeg er. Og der vil altid være nogen, der hader dig, og nogen, der kan lide dig. Så, du ved, tag mig, som jeg er. Er det også en af grundene til, fordi først stod den til at gøre debut den 1. oktober, og nu er den så blevet udskudt til den 30. oktober. Var det fordi, der skulle laves nogle revideringer, som du ikke var helt tilfreds med til at starte med? Jeg ved ikke, om det var det, der var grunden til, at det blev udskudt, men ja, det jeg er faktisk ikke klar over, om det præcis var det. Jeg vil sige, jeg tror ikke, det kun var det. Jeg tror også, der var, ja, det tager bare noget tid at lave sådan en bog, ikke? Og så var der noget med, at forsiden skulle laves, og der var forskellige skridt i den her proces, som ligesom skulle gennemgås, og det tager nogle gange måske længere tid, end hvad man har regnet med. Ikke?
Nu siger du, at der er nogle ting, der blev fravalgt i bogen, som hvor du ikke gerne vil, hvor du ikke har lyst til at træde nogen over tæerne. Uden at afsløre for meget, noget i forhold til din fortid i Rumble Sports, eller så det er noget af det, du tænker på. Har det noget med det at gøre? Der kunne være nogle ting der. Ikke kæmpe store ting. Jeg synes, det er også nogle gange noget med ordvalget. Altså ligesom jeg siger, når jeg sad og snakkede med journalisten, så sad vi bare og snakkede, ligesom at vi var to venner, der sad og snakkede om tingene i mit køkken, under de skarpe lamper, under aftensmaden, ikke? Og der er det måske en anden ordlyd, men der fortæller man det fuldstændig fra hjertet, ikke? Og det er ikke fordi, at jeg vil sige, at tingene er stadig fortalt fra hjertet igennem bogen, men der er ikke nogen grund til at ligesom, når man skal lægge det ud, så alle kan se det, så skal det også gøres med en vis respekt, ikke? Og der er også ting omkring mig selv, som jeg har valgt at ligesom sige, okay, det har måske ikke så meget relevans for bogen. Det er der ikke nogen, der får noget ud af at skal være med, så det behøver heller ikke være sådan farlige ting. Det kan også bare være, at man ligesom siger, ja, det der, det passer sgu ikke rigtig ind i bogen. Altså, det er ikke noget, der har relevans for den historie, vi fortæller, ikke? Det er jo en kringlet proces, hvor man ligesom også skal prøve at have en eller anden rød tråd og ligesom vurdere, jamen, hvad er det, vi ønsker at fortælle, ikke? Har du fortrudt, at du har gjort det nu her, når du sidder her i dag, eller er det, nu er det, som det skal være, og det er faktisk fint nok, og du glæder dig bare til, at den kommer ud? Jeg vil sige, jeg fortryder det faktisk slet ikke. Altså, jeg synes faktisk, det er enormt fedt. Jeg synes, det er sjovt. Og ligesom, ja, jeg havde aldrig nogensinde tænkt over, at der skulle være, når man tænker over sit eget liv, så tænker man, nå ja, men altså, jeg har da ikke noget specielt liv, altså jeg, sådan har jeg altid tænkt, nå ja, altså jeg har lavet noget kampsport, og jeg er bare sådan normal menneske, er der nogen, der gider at læse min historie, men det er der så åbenbart nogen i Gyldendal, der har vurderet, at det er der måske nogle mennesker, der gider, og det synes jeg er fedt. Jeg håber også, at det måske kan være en bog, der kan lære folk om nogle ting, de ikke ellers kunne have lært så nemt om. Altså ligesom høre historien fra en, der har været nogle steder, hvor de ikke selv har været. Og, jeg håber måske også, at den kan inspirere nogle mennesker, hvad enten de dyrker kampsport, eller hvad enten de gør i livet, til at ligesom sige, hey, hvis man tror på tingene og går efter sine drømme, så kan man sgu nå langt, ikke? Kommer man ind på, hvad hedder det, nu har jeg i hvert fald læst starten, og jeg synes, den er i hvert fald rigtig, rigtig spændende, og jeg synes også, det er en rigtig, rigtig god måde, som du også selv siger, at åbne ligesom døren for måske andre unge, eller også nogen, der ikke ved så meget om MMA, så de ligesom kan se, at det ikke kun handler om at slå på nogen, men der faktisk ligger noget bag det, ikke også? Ja, det kan også være en, netop som du siger, at den kan oplyse folk, som fordi jeg tror stadig, der er mange derude, som bare ser MMA som, okay, de slår bare lidt på hinanden, ikke? Men det her, det er måske en chance for folk for at rent faktisk forstå, hvor seriøse sportsudøvere det er, der er i denne her sport, og hvor meget det kan kræve af mennesker, og også vise den menneskelige side af det, altså, at det ikke bare er når man lige ser det ved første øjekast, kan det jo virke bare som, nå, det er to mænd, der bare slår på hinanden, og de bløder lidt og sådan noget. Men hvis man ligesom også lærer noget om personerne bag, så kan det måske være med til at gøre det lidt mere menneskeligt eller et eller andet. Kommer man ind bag scenen i de store Bellator, hvad hedder det, shows, og bare generelt den side, som vi som ja, medier, eller vi som fans, vi ikke får lov at se? Ja, lidt, men jeg vil sige, der har ikke været de store hemmeligheder bag scenen i Bellator, så det er måske noget, der er blevet brugt mindre tid på, men der bliver da helt klart fortalt om, hvordan er det at være til de her stævner, hvad har jeg følt, hvad har jeg gået igennem. Hvor mange gange har du læst den igennem? Jeg har læst den igennem en gang, og så har jeg læst den sådan skimmet rettelserne igennem. Man kan sige, at der er nogle af tingene i bogen, der er nogle kapitler,
som jeg ikke har læst så meget igennem, som jeg virkelig bare har skimmet over, som handler mere om MMA-historien for eksempel. Altså, hvordan startede MMA? Og det er mere fortalt af nogle andre. Det er både fortalt af journalisten og Otto Knudsen, og jeg mener også Tue Trinker, Nikolaj Kupti og Claus Skjoldborg. Alle sammen er inde over at fortælle noget om MMA. Ikke? Og det her er mere skimmet lige lidt henover for at se, jamen, er faktaene rigtige? Har journalisten fået de rigtige fakta med? Men jeg har jo som sådan ikke nogen aktier i, hvad de siger. Altså, de kan jo sige, hvad de vil, når de er blevet interviewet. Ikke? Og sådan skal det også være, kan man sige. Det er jo ikke mig, der skal sidde og skære det til, de har sagt. Det er jo dem, der får lov at udtrykke sig frit i den bog. Ikke? Du har jo bogen, der kommer ud om 2 dage, men om små 10 dage, så har du også en anden rigtig, rigtig vigtig begivenhed foran dig. Du træder ind i buret, cirka, hvis jeg ikke tager helt fejl, efter 15 måneder. Hvordan er det at skulle gøre comeback nu her? Hvordan føles knæet? Altså, knæet, det mærker jeg ikke noget. Altså, nogle gange kan jeg da godt mærke det der med, at jeg kommer måske aldrig helt til at kunne strække mit knæ 100%. Jeg er måske 2 grader fra at kunne strække det 100%. Lige så meget, som jeg kan det andet, men det er det eneste, man... Det er ikke noget, der påvirker mig i min træning. Jeg tænker ikke over det. Og så knæet, det er nok nærmest den mindste af mine bekymringer. Vi snakkede om, at du havde lyst til at stille op i Abu Dhabi sidste gang, vi mødtes til Odense Fight Night. Hvordan kan det være, at det ikke blev til noget? Hvordan kan det være, at du lige pludselig fik den her kamp i Tyskland? Jamen, vi havde noget kontakt med ham, der var matchmaker for det her stævne i Abu Dhabi, og han havde tilbudt mig nogle kampe i Rusland, og så dem havde jeg sagt nej til, fordi jeg synes ikke, det var nogle gode tilbud. Og så da vi snakkede med ham omkring Abu Dhabi, så sagde han, jamen det kort havde han allerede fyldt op. Der var ikke plads til flere eller et eller andet. Men så må vi jo bare sige, okay, jamen fint nok. Og så spurgte Nikolaj Kupti, fordi Joachim Christensen, han skulle kæmpe dernede i Tyskland, så spurgte han dem, hey, ej, måske en, der kunne møde Mikkel. Og så gik der lidt tid, så kom de tilbage og foreslog Arbus. Og til at starte med var det så i minus 80 kilo. Og på daværende tidspunkt var jeg 92 kilo, så der var jeg sådan lidt, på 5 ugers varsel, 12 kilo, det er måske lidt voldsomt. Men så fik vi så sat den op til 82. Det er altså en catchweight kamp af 82 kilo. Han kæmper normalt i weltervægt, hvad hedder det, og du kæmper normalt i mellemvægt, så I mødes på midten. Men at skulle kæmpe, du ved, på samme kort som Joachim Christensen, som han også kæmper. Jeg tænker i hvert fald, det er en rigtig, rigtig god idé, fordi så har vi 2 danskere på samme aften, som skaber rigtig meget opmærksomhed. Er det også noget, I to havde ønsket jer fra starten af, eller var det bare noget, der sådan tilfældigt, som du selv siger, blev til en realitet? Jeg har ikke tænkt så meget over, om vi skaber opmærksomhed. Jeg har, selvfølgelig kan man sige, det er super fedt. Det virker som om, der faktisk kommer ret mange danskere ned og ser kamp. Jeg tror indtil videre, at der er 6 biler, der kører afsted eller sådan noget. Så det synes jeg er mega fedt. Men det, der også er super fedt ved det, det er, at mig og Joachim ligesom kommer til at kunne støtte hinanden. Altså, det er sgu meget fedt at kæmpe på et kort sammen med en ven og en anden dansk fighter, altså Joachim Christensen, ikke? Så det synes jeg bliver super fedt, at vi ligesom kan tage derned og ligesom gøre det sammen. Hvor, så vidt jeg kunne se, så var Joachim Christensen, han havde hovedkampen derhen. Hvad med dig selv, hvor var du placeret henne på kortet? Jeg tror, som det ser ud nu, der er blevet co-main event. Okay. For i starten, der var du placeret et lidt andet sted, så, men som jeg kan se, så har de i hvert fald taget hele turen over til København og så videre. I hvert fald det tyske medie, Ground & Pound. Stort tak til dem også. De har også hjulpet os med at lige få fat i nogle af dine promovideoer og så videre. Men ja. Hvordan kan det være, der er så meget hype omkring dig og Joachim, og de tager hele turen over til Tyskland? Ja, over til Danmark. Hvad hedder det? Jamen, jeg tror bare, at de vil gerne promovere deres stævner, og
Joachim Christensen, han er jo, altså, hvis ikke den bedste, så i hvert fald en af de bedste let sværvægter, vi har. Jeg ved ikke, hvordan han er rangeret, men han er i hvert fald top 2-3 stykker. En af de bedste let sværvægter, vi har, så det tror jeg er stor kamp for dem at få dernede. Og så virker det også som om, at de er meget begejstrede over ligesom at sige, at jeg er Bellator-veteran, ikke? Og de får mig dernede, så jeg tror, at de synes, det er super stort, og jeg synes også bare, det er fedt at komme dernede og kæmpe. Og ja, de sendte Ground and Pound herop, det synes jeg også var super fedt. Ja. Ham du skal møde, han hedder Abus Magomedov, og så vidt jeg kunne se på hans rekord, har han kæmpet den 3. oktober. Kan det passe? Ja, altså til at starte med synes jeg, at han var 11-2, og så lige pludselig så var han 12-2. Så det ser ud som om, at lige pludselig kom der en ny kamp op på Sherlock. Ja. Jeg kunne se, at han bare mødte en eller anden gut, som nærmest bare... Altså, da jeg så kampen, tænkte jeg, ham der, han lagde sig nærmest bare ned, efter han blev ramt en gang, ikke? Så kampen er ude, det er rigtigt, når han har haft en kamp? Ja, det... Jeg ved, jeg så ikke på datoen, men jeg kunne se, den bare var... At da jeg kiggede på Sherlock først, så var den der ikke, og så lige pludselig, så var den der. Ja, inden for de sidste par uger, og så var jeg sådan, nå, så må han da lige have haft en kamp, eller et eller andet. Og så mødte han en eller anden spanioler, som, du ved, han gav ham et hook, og så tog han begge hænderne op, og så stod han bare, og så fik han lov at give ham et knæ, og så lagde han sig ned efter det knæ, og så var den færdig efter, altså, 20 sekunder, eller sådan noget, ikke? Hvad tænker man om det som fighter, når man skal kæmpe imod en, og så kan man se, at han lige har haft en kamp et par uger forinden, eller nogle uger forinden? Ja, men så jeg forestiller mig, jeg tror, ja, det er jo, jeg ved sgu ikke, jeg har ikke engang tænkt så meget over det, jeg har bare tænkt, nå okay, jamen, det var da, hvis jeg havde set ham have en eller anden voldsom krig, hvor han gik 3 runder og fik flinger i ansigtet, så vil jeg nok tænke, okay, det bliver sgu ikke sjovt for mig, men altså, når man har sådan en kamp, hvor man bare lige får lov at booste sin selvtillid, det er kun at stå 1-2 gange, og så ligger han sig ned, ikke? Er det muligt at få sådan nogle kampe i MMA, hvis man gerne vil have det, hvis man bare gerne vil have en slags walkover? Altså, jeg kunne ikke få mig selv til at gøre det. Men man kan godt, hvis man har lyst. Ja, jeg ved ikke, hvordan det lader sig gøre, om det bare er promoteren, der siger, altså det kan da også godt være, at han bare har ramt ham godt. Jeg synes bare, at ham der, han lignede sgu ikke, han kom for at slås. Han lignede det, man i bokseverden kalder en journeyman. Det kan være, jeg ved ikke, det kan være, at hans modstander er blevet skadet, og de har været nødt til at hive ham der op på kort varsel eller et eller andet. Vi ved jo ikke, hvad der kan være sket, så man kan heller ikke klandre Abus for det. Det kan være, at der er en god forklaring. Ja. Det er nogle gange, at der er kaos omkring de MMA-stævnerne med folk, der falder ind og ud og så videre, som man selv siger, man ved aldrig. Men hvad synes du om ham som fighter, når du nu har set ham og set nogle af hans kampe? Jamen altså, jeg så ham, første gang jeg så ham, det var helt tilbage i, jeg kan ikke engang huske hvornår, men for en del år siden, hvor han kæmpede mod David Rosmund på casinoet her i København og vandt. Jeg tror det var på Decision han vandt. Men jeg synes han virker dygtig. Altså han virker som om at han er sådan rimelig all round. Altså han virker som om han har meget god brydning. Han virker ikke som om han er sådan en der har god jiu-jitsu, men han er sådan rimelig god brydning og rimelig god boksning og kan også sparke lidt og laver lidt knæ og sådan. Altså jeg synes han virker meget, meget all round. Jeg synes, han virker som en super stærk fighter. Altså, jeg ser det ikke som om, at jeg har fået sådan en opvarmningskamp. Jeg ser det som om, okay, det er sgu en seriøs modstander, jeg har fået her til at komme tilbage på. Ikke? Det er helt sikkert ikke en slags opvarmningskamp. Jeg har stor respekt for ham. I har også lige præcis den samme rekord i alder. Begge to, 12 og 2, og har 25 år. Og så, som du selv siger, så har han rigtig, rigtig altid. Men er et eller andet sted i hans game, hvor du tænker, jamen han har måske rigtig god brydning, eller rigtig god boksning, eller noget andet, men lige præcis på det her punkt, det er der, hvor jeg synes, jeg har fordelen. Jamen altså, jeg har svært ved at se ham tage mig ned.
Det virker heller ikke, som om han prøver godt nok at tage så meget ned, men jeg tror også, jeg er bedre stående end ham. Jeg tror også godt, jeg kan tage ham ned. Jeg tror, jeg har bedre sådan allround MMA-game. Altså, jeg tror, jeg mixer tingene bedre sammen. Ja, vi må se, når vi træder derind. Jeg tror godt, jeg kan lukke afstanden og fyre nogle tunge slag. Og jeg tror også, at han måske vil blive overrasket over, hvordan det er at blive ramt af mig. Har du prøvet før at træde ind i et bur efter så lang tids pause? Er det noget, du tænker over? Altså, hvordan vil det føles? Vi snakkede med Morten Djurso, som prøvede det efter 2 år, hvor han kæmpede til Odense Fight Night, og han sagde også, at ja, jeg skulle lige have du ved, fjernet noget af rusten og så videre. Det blev føles lidt anderledes i starten. Er det noget, du tænker på? Jeg har da tænkt, jeg kan vide, hvad der sker, når jeg træder derind. Jeg har brugt meget tid på at visualisere for mig selv. Og så lave visualiseringsøvelser, hvor jeg sidder og visualiserer, hvordan jeg træder ind i buret, og hvordan jeg er glad og rolig, og hvordan jeg bare, du ved, gør de ting, jeg skal gøre, ikke? Men altså, man kan sige, jeg føler det som om, at i træningen op til den her kamp, der føler jeg mig faktisk bedre tilpas, end jeg har gjort i en stor del af min kampe i Bellator. Føler det som om, at jeg har ligesom brugt den tid, jeg har været skadet, til at revurdere, hvordan jeg gik og trænede. Hvad er det for noget, du har lavet om, og hvem træner du med op til kampen? Jamen, jeg træner både rigtig meget med Joachim Christensen og Theo Ginman, Mikkel Kasper, Louis Nice og Cristiano. Altså, der er alle mulige. Vi har en masse dygtige amatørfighter i Artuava. Så har vi Theo og Joachim og Thomas Plet og Nikolaj Kupti. Dem anser jeg alle sammen. Selvom Nikolaj Kupti ikke er aktiv pro-kæmper mere, så har han et sindssygt højt niveau. Så ham træner jeg også meget med. Alexander Djukic, dygtig bokser. Jeg synes, jeg har mange gode træningspartnere. Og jeg synes, jeg har fået rigtig god hjælp op til den her kamp. Jeg synes, folk med Jarl Suave har støttet meget. Og hver morgen har jeg brugt meget tid på at bare køre drills. Øve teknikker sammen med en, der hedder Igor og Joachim Christensen. Hvad var det, du havde lavet om i din træning, for så fra, man bliver jo klogere end skader, det kan jeg så også sige af egen erfaring og så videre. Man lærer lige pludselig, at man måske skal gøre tingene på en anden måde, man reflekterer rigtig meget. Hvad er det, du taler om der? Jamen, jeg synes, at jeg har både været i perioder, hvor jeg vægttrænede alt for meget, alt for tungt. Det var lige i starten, da jeg skulle kæmpe mod Simon Carlsen, og der begyndte jeg at gøre det lidt, og så mine 2 første kampe i USA. Der gjorde jeg det også, synes jeg. Eller i hvert fald den mod Sultan Aliyev gjorde det også rigtig meget. Så da jeg var i USA og træne, der havde jeg en tendens til bare at overtræne. Altså jeg trænede alt for hårdt. Måske jeg kørte 5x5 minutters sparring hver aften. Mandag, tirsdag, torsdag, fredag kørte jeg det. Så det er 4 gange om ugen, 5x5 minutters sparring. Det er næsten som 5 kampe. Ja, altså det var sgu hårdt. Det er meget sparring, og så inden det lavede vi selvfølgelig nogle drills og sådan noget. Og så hver morgen, 3 gange om ugen kørte jeg hård kondition hver morgen. Og så 2-3 gange om ugen, der kørte jeg en teams pads. Og ham jeg kørte med, James McSweeney, han holder ikke igen, skulle jeg hilse at sige. Så det var bare all out pad work in team, ikke? Så alle træninger, da jeg var i USA, det var 100%. Og det kunne jeg bare mærke, det sled mig fuldstændig ned. Og det gjorde, at jeg begyndte at indøve dårlig teknik, og begyndte at få dårlige reaktioner. Og altså, når man er så presset, så går man sgu nogle gange tilbage. Og min tilgang til det var så at tænke, at jeg skal træne hårdere. Jeg føler mig så træt, jeg må træne hårdere. Men problemet var jo, at jeg trænede for meget, så jeg tror, jeg er blevet bedre til at sige, okay,
Du ved, jeg har sgu trænet hårdt de sidste 3 dage. Nu tager jeg lige en stille og rolig dag. Og jeg kan mærke, at det har man sgu brug for, fordi så har man det overskud i træningen til at få succesoplevelserne og mærke, hvor ens niveau egentlig reelt er, ikke? Er, hvad hedder det, Extreme Couture et afsluttet kapitel for dig nu? Nej, altså jeg synes, det er meget fedt, når man kæmper i USA og kom over til USA lidt forinden. Jeg kunne godt finde på stadig at tage det over, men jeg vil helt sikkert for det første vil jeg tage min gode ven og fysiske træner Jesper Brengård med. Han har sagt til mig, at han vil gerne med. Så jeg har en derovre, der ligesom jeg kan rådføre mig med, der kan støtte mig lidt og også en god ven at tale med. Når tingene er hårde, ikke? Og så tror jeg, hvis jeg tager det over næste gang, så vil jeg lytte mere til, hvad jeg selv vil, og ikke nødvendigvis være den gode elev i gåseøjne, der gør alt, hvad trænerne siger. Er det noget, du er blevet lovet fra? Har du fået fortalt mere fra Bellator, eller ved vi kun det, vi ved? Altså, at hvis du vinder den her kamp, så vil du måske få en kamp i Bellator næste gang? Jeg regner stærkt med, at jeg kommer tilbage til Bellator. Hvad så, hvis de nu siger, Mikkel, du skal lige have et par kampe mere? Så siger jeg bare, altså, så kunne jeg godt finde på at sige, så må I sgu release mig. Så må I, altså, det, hvis de gør det, så vil jeg prøve nogle andre muligheder, tror jeg. Men det er svært for mig at sige lige nu, hvad der præcis sker. Jeg tror bare, vi må se altså den kamp. Den her kamp, du har foran dig, den er i hvert fald på, hvad hedder det, den 7. november i Tyskland til German MMA Championship i Dortmund, hvis jeg ikke tager helt fejl, er den by tæt på Dortmund. Ja, det er lige ved siden af Dortmund. Jeg tror, byen hedder et eller andet, men jeg kan huske, hvad det er. Din forudsigelse, ikke? Også nu siger du, at du laver nogle visualisationer nogle gange og visualiserer. Hvis det nu skal gå lige efter din bog, og selvfølgelig realistisk, hvordan visualiserer du så kampen forløbe? Jamen, jeg visualiserer ikke kampen sådan punkt for punkt, men jeg visualiserer forskellige elementer, som jeg har arbejdet på, som jeg godt kunne tænke mig skete i den her kamp. Jeg visualiserer mig selv stå inde i buret. Jeg er helt afslappet. Jeg går frem og tilbage og føler mig bare stærk og glad og klar til, at gongongen lyder. Så jeg visualiserer de forskellige elementer. Det kan være ting, som jeg visualiserer, jeg rammer ham med forskellige slagkombinationer. Jeg visualiserer, jeg rammer ham med mine low kicks. Jeg visualiserer, at jeg forsvarer nedtagninger, hvis han prøver at lave nogen. Jeg visualiserer, at jeg tager ham ned op ad buret for eksempel, og jeg ground and pounder ham. Og så til slut, så visualiserer jeg mig selv med armene i vejret, som vinder. Jeg visualiserer ikke, hvordan jeg vinder, fordi det synes jeg vil være at låse sig selv fast på et bestemt outcome. Men jeg visualiserer bare, at det er mig, der vinder. Yes, og det er om små 10 dage, vi ser dig i Tyskland. Før vi lige siger tusind tak for din tid, fordi jeg ved godt, at du har rigtig, rigtig travlt med training camp. Og så skal du også til have et show i, hvad hedder det, optræde i Godmorgen Danmark i morgen. Ja. Og der skal du fortælle om din kamp og bog. Ja, altså, man kan sige, jeg tror, det er Gyldendal, der har sat det op, og ligesom taget bogen som indgangsvinkel, men i dag, da de ringede og snakkede med mig, lød det som om, de også gerne ville snakke mere generelt om MMA, altså hvorfor laver jeg det, og hvad får en til at gøre det, og fortælle lidt om sporten. Så jeg tror, at det lyder som om, det kommer ikke til at handle så meget om bogen, faktisk. Det kommer mere til at handle om MMA-sporten og en lille smule om min kamp måske. Det er jo rigtig, rigtig stort, at du skal til Godmorgen Danmark i morgen. Og en anden, der også var der for ikke så lang tid siden, det var også Nicolas Dalby. Han var også til Godmorgen Danmark, efter han skrev UFC-kontrakten. Før vi lige slipper dig helt afsted, han havde en kamp, og vi snakkede jo om den for ikke så lang tid siden. Hvad synes du om kampen?
Jamen, jeg synes, det var rigtig flot kamp, og jeg synes, Nicolas han viste ekstremt stort, hvad skal man sige, vilje til at komme tilbage. Altså, jeg synes, første runde, den var måske lidt, den var helt klar til Darren Till. Den mellemste runde var lidt mere lige, og så tredje runde vandt han helt klart, og vandt den stort. Så jeg synes, det endte med at blive en ganske fin afgørelse. Lærte vi mere om Nicolas Dalby? Jamen, jeg synes, der skete præcis det, jeg troede, der ville ske, nemlig at Darren Till, han var meget god til at time det, når han hoppede ind Dalby, og var meget god til at fyre nogle tunge teknikker af. Ikke? Vi lærte i hvert fald, at Nicolas Dalby, han er ikke en quitter, men det tror jeg også, vi har set lidt før. For eksempel dengang, han kæmpede mod Ivica Trusek, hvor han fik slået nogle tænder ud og sådan noget. Og der stod han jo bare og smilede bagefter. Ikke? Så altså, når Nicolas Dalby kæmper, så er der sgu ikke noget quit i ham. Det overraskede mig utrolig meget, fordi jeg synes, det lignede, at Darren Till, han faktisk havde kampen, og så lige pludselig, så var det som om, i tredje runde, så han bare træt ud. Så var det ligesom om, at han også bare sådan startede, han fyrede ikke rigtig noget af, han lignede bare, at han blev træt. Det undrede mig, men det kan være, at han blev presset for meget af Dalby eller et eller andet, at det måske egentlig bare var det, der gjorde ham træt. Han er også en rigtig, rigtig stor væltervægter. Jeg sad jo til kampen, og jeg kunne se der i slutningen af anden runde, der var han ved at blive rigtig træt. Og så sagde han også efter kampen, han havde sået skulderen. Så det kan også godt være, at det er noget af det der, ligesom har, har spillet ind i. Han sagde det der med, at hans skulder var poppet ud af ledet, men altså, jeg sad faktisk og prøvede at se kampen igen og kigge, og jeg kunne ikke se det. Nej, han så virkelig træt ud. Ja, han så bare træt ud, synes jeg. Jeg så ikke den der skulder pop. Det var i hvert fald, hvis den poppede, så skjulte han det i hvert fald godt. Men ja, han så også, som du siger, han så rigtig stor ud. Ja, det er også, når han stod ved siden af Dalby, var jeg sådan, okay, shit, du ved, Dalby, han cutter sgu rimelig meget vægt, så vidt jeg ved. Men han har bare en stor frame, synes jeg. Sådan brede skulder og rimelig høj og sådan noget. Yes. Men altså, vi havde en vigtig kamp for ikke så lang tid siden for Dansk MMA med Nicolas Dalby. Om 10 dage, små 10 dage, har vi to vigtige kampe med Joachim Christensen i hovedkampen. Og ja, dig i delhovedkampen, Mikkel Parlo imod Abus Magomedov. Vi siger tusind tak for tiden, Mikkel. Og ja, vi ønsker dig alt held og lykke til kampen. Og ja, vi ses inden længe. Hvor gør vi så. Selv tak. Altid en fornøjelse.